alle sammen, det her er MH235 Gaming, og i den her video, der skal jeg fortælle jer, hvordan man simpelthen smelter, fordi man presser video, lyd og tekst sammen på en intro og en outro til en YouTube-video. Ja. Det man gør, det er, at man selvfølgelig får så sin... det var ikke der, det var... selve introerne. Og det her, det er alle de alt det, som jeg kan bruge til at lave en intro. Og i den her video kommer jeg til at lave en intro med den her. Og outroen, det er den her. Det er dem, jeg bruger lige nu. Den og den. Particle 5. Special Shockwave 2. Protect Particles. Det er de tre introer, som jeg bruger lige nu. Det skal man have. Så skal man så selvfølgelig også have musikken dertil. Og de tre ting, og de tre musik, altså sangen vi kommer til at bruge, hedder det er Root Sandstorm, Max the Beast Remix, Skrillex, tror jeg nok det ved jeg ikke om det bliver Skrillex eller om det bliver Alan Walker Fate. Det bliver nok den her, bruger den er non-copyrighted, så det bliver nok nødt til at være den. Ja. Man skal selvfølgelig også bruge sangene. Så er vi herinde. Og ja, så skal vi få det hele ind. Import media. Og så skal vi finde det hele, som mit ligger på skrivebord, så skal der noget der. Vi skal bruge nye intro. Så tager vi den intro, vi skal bruge. Kommer til at bruge den her. Og så finder vi også lige den til outroen. Fuck. Ja. Og så finder vi selve musikken. Intromusik. Åben. Og vi bruger dig. Og vi bruger dig. Perfekt. Så har vi alt, hvad vi skal bruge. Tror vi. Eller tror vi ikke. Ja, vi har alt, hvad vi skal bruge som lyd og video. Vi mangler bare teksten. Det får vi senere. Vi starter med introen. Og så her. Altså. Det lyder virkelig også så meget. Men ja, sådan her kommer videoen til at se ud. Og her har vi musikken til den. Kan vi ikke lige få dig herovre, så start. Altså, vi kommer til at skære i det, så sådan set, vi finder det. Så alt fra cirka den her del her. Så alt herfra. Og så hele vejen ned, det kan vi godt fjerne nu. Alt det her, det fjerner vi. På grund af, at man vil jo have et beat droppet. Det er det, man vil have. Og så går vi lige tilbage her, så ser vi lige, hvor lang er videoen her. Den var 8 sekunder. Okay. Kører vi tilbage til starten her. Bum. Se. Vi går lige sådan. Jeg ved, den er på 34. Så vi kører lige 8 sekunder frem. Bum. 8 sekunder. Lige her. Så går vi helt ned i den. Fjerner alt det. Det skal vi heller ikke bruge. Sådan der. Så har vi lyden til vores intro. Så der, det begynder at gå fremad. Det kan godt være, at den ikke passer helt, men så tilpasser vi bare det her. Der. Så nu skulle det ganske sådan her ud. Og så for at gøre det lidt federe, så kan man gøre sådan her. Højre klik, edit audio, eller også så kan du bare klikke på den, så den er blå, og så trykker audio, sådan her, så trykker du, så kan vi trykke fade in og fade out, så lyder det sådan her. Sådan der, det kan jeg godt lide, sådan vil jeg have det. Så kan du så også justere på lydstyrken. Jeg vil så ikke noget at justere dernede. Så kan vi justere på lydstyrke, hvis jeg ligger ramme der. Sådan der. Så bliver det lidt mere stille.
Men det gider jeg ikke have. Jeg vil have, at det skal være fuld skrue. Fuld skrue! Det er nok lidt for højt. Det lyder dårligt. Det er alt for højt. Fø for helvede. Hvad fanden var det? Vi skal lige have dig på 100. Kan vi lige... Hvor meget er den nu på? Jeg vil ikke se det her. Nej, perfekt. Altså, så har vi lyden og videoen. Så finder vi beatdroppet. Det har vi lige her. Så lige her vi vil have, at vores tekst skal komme ind. Så går vi nogle callouts. Og så... Vi skal nok ikke tage nogle af dem her, hvor det er der bare sådan en stor klods, så der bare sådan er i vejen, så dig kan blive så godt fjerne farvel. Vi trykker her. Så trykker vi her. På tekst. Så bliver det nemt på tekst, så skal vi lige have fyldt det hele ud her. Bare det kommer ikke til at være tekst ud af det hele. Så tager vi, så finder vi den skrift, vi gerne vil have. Jeg kan godt lide den her. Det er den, som jeg har alle mine andre med. Min intro og sådan noget. Så tager jeg rød. Sådan her. Og så skriver jeg mit navn. Bum. Så står der sådan her. Så skal vi lige gøre sådan her. Audio. Vi vil ikke... Edit callout. Kan vi ikke lige fjerne den skide fade. Det gør man sådan her. Bum. Så skrider faden. Eller skal vi have sådan en... 1,00. Sådan der. 1 sekund fade ud. Skal vi se. Passer det så godt nok nu? Ja, vi cutter lige lidt. Sådan der. Skal vi se om det passer. Der er nok lidt skæv på det, men det kan man selv sådan finde ud af. Så når man så er helt færdig, så trækker man, så kan man helt tilbage, eller helt frem. Det bestemmer man selv. Nu beholder jeg det bare her. Så trækker man det, hvis man er helt frem, så trækker man i den grønne. Men hvis man kører den hele vejen tilbage, så skal man trække i den røde. Så man sådan markerer hele videoen, sådan her. Hele introen, sådan her. Og det er lige meget om det er intro eller outro, du er ved at lave her. Det skulle jeg nok have sagt i starten. Men ja. Når du så har gjort det, så går du herop, trykker på pilen, så trykker du her. Lad være med at trykke på noget af det andet, hvor så uploader du bare introen direkte. Lad være med det, det skal man ikke gøre. Trykker her, produce and share. Og så klikker du på pilen her. Det er meget vigtigt det her, at du tager den her. Eller det er ikke vigtigt, du bestemmer selv, hvad du vil tage her. Men jeg anbefaler så virkelig at tage den her. Det er det bedste, du kan få. Så tag den næste. Så skriver vi et navn. Vi skriver pis. For sjov, så kan du enten trykke enter, eller så jeg skal til at gå helt herned. Så gør den det her. Det er den hurtigt færdig med. Det betyder simpelthen, at den laver videoen nu. Nu kan jeg ikke huske, hvor fanden det var, at den gemte det hen. Nå, så afspiller den videoen her. Sådan der. Der har du din intro. Du er hermed færdig. Og så kan vi lige gå ud fra, at den er ikke her, så ligger den her et sted. Så finder vi den lige videoer. Pis, ja, der var den. Der. Så har vi den her. Det skal ikke tage af, hvis den gør det her. Det er bare, jeg skal bare vente til den er færdig. Og så trykker også på det, så kan I se den. Så, ja. Tillykke, du har hermed lavet din helt egen intro. Så nu kan du, nu hvor den er lavet, så kan du trykke en nyt projekt. Nej, det behøver du ikke gemme. Import media. Så går du ind og finder den igen. Her. Pis. Der. Og så. Der. Så kan du bare trække den. Og så er det hele i en fil. Perfekt.
virker helt som det skal. Det virker også som en outro. Du kan bare trække tilbage, hvis du også gerne vil gøre det med en outro, og du så har glemt, hvordan man gør. Så kører du bare tilbage. Ups, det vil jeg ikke gøre. Vi lige paste der, og så cut. Perfekt. Det var det. For at få alt det her, så skal du bruge WinRAR. Jeg har efterladet et link nede i beskrivelsen til at downloade det. Og så skal du så selvfølgelig også bruge selve introfilerne. Så skal du så selvfølgelig også bruge musik. Så alle dem her, der bliver efterladt et link nede i beskrivelsen til at kunne downloade dem alle sammen i en fil. Det er simpelthen mappen her, som der hedder intro musik, du kan downloade, og så sætter jeg også den her ud, hele mappen her, som jeg har siddet og arbejdet på hele natten. Kun for jeres skyld. Men ja, vi ses sgu i næste video. Hej. Husk nu, subscribe, like and enjoy.